I 1998 var han fast engageret på Aarhus Teater, hvor han medvirkede i teaterstykker som De Sidste Fristelser, Les Misérables, Tjener for To Herrer A Clockwork Orange. Han har også spillet Johannes i Kai Munchs Ordet, som spilles i Skuespilshuset opført af Lars Norén. Jens Jakob Tyksen medvirker i 7 afsnit af tv-serien Sommer i en birolle. Han har også været Rejseholdet, hvor han spillede massemorderen kendt som indianeren i de to sidste afsnit. Afsnit 29 og 30 af serien. I 2014 får Jens Jakob Tyksen for alvor sit folkelige gennembrud i Danmark, i det han spiller en af nøglerollerne, som den ekscentriske og dameglade kongelige skuespiller Edvard Weise. I TV2's succesfulde serie Badehotellet Jens Jakob Tyksen har desuden lagt stemmen til en lang række reklamer, dokumentarudsendelser og tegnefilm, som for eksempel forskellige serier i Disney Sjov.